Det er helt forskelligt, hvilke typer, der ringer ind. Det kan både være folk, der er trist. Det kan være folk, der er forvirret. Min job er at lytte, og det er det, vi står for her i Intrum, at hjælpe andre. Jeg husker specielt en sag. Der var der en mand, der ringede ind til mig, jeg tror det er 2 år siden. Hun ringede ind for at spørge, hvor meget hun manglede på sin sag. De havde ikke et overblik over den her gæld, og de synes faktisk, det var uoverskueligt. Og så siger han så til mig, ja, det er ikke mig, der har stiftet gælden. Det er min kone, der har stiftet gælden. De har ikke så mange omkring sig, så hvis de ringer ind omkring en sag, så snakker de om noget helt andet. Vi får en rigtig fin snak. Så sagde jeg til hende, jamen Gitte, det var sidste afdrag her i oktober måned. Vi går ind i, hvad årsagen er til, at den her gæld er blevet optaget. Vi fandt en løsning og fik så hun betalte os næste dag. Og hun græd i den der samtale. Hun kunne slet ikke forstå, at det var en mulighed. Det var simpelthen så dejligt. Hun var bare så lettet, og det var bare så fint. Det er det, der er meget motiverende at være i Intrum, det er, at man kan hjælpe andre. Folk bliver rigtig lettet. Mange bliver lettet, mange bliver glade også. Det er jo noget tungt, der kommer ud af deres skuldre. Og den glæde, jeg kunne høre, det var bare, ja, det var noget for sig. Der er mange, der siger, det var slet ikke så slemt at ringe til jer alligevel. Det var slet ikke så slemt. Så siger jeg, nej, vi er jo også bare mennesker her. Og vi kan alle sammen stå i en svær situation i vores liv. Det har vi alle sammen prøvet. Så hvordan finder vi ligesom en vej ud herfra? Det der med at snakke sammen, det er super, super vigtigt. Hvis man er der for lytten og forstå den situation, de er i, så finder man også en løsning, der er optimal, både for kunden og for os. Jeg bliver da helt stolt over at have hjulpet de her mennesker. Man ved, det virker, og man ved, det gør en forskel. Det er det, det handler om. Det handler om at hjælpe. Ja. På en god måde. På en empatisk måde, hvor at folk føler, at de er trygge.